Hej YouTube! Velkommen til. Brian har tænkt sig i dag at gå i haven. Grunden til, at du ikke kan se mit logo her på, det er kun fordi, jeg bruger et andet kamera og en anden linse, end den jeg er vant til. Og det gør så bare, at den passer ikke rigtig her på, fordi den her, det meste af fladen her er bevægelig. Jeg ved ikke, om det er vigtigt info for dig, men jeg stod lige og krublede i det, så ved du hvorfor. Det er ikke fordi, vi går baglæns i tiden eller noget som helst. Det er faktisk et klip fra dagens dato, der hedder den fredag den 19. Jeg skal ud i haven, og du er hjertens velkommen til at komme med, hvis du har lyst. Og det tænker jeg, det har du. Ellers var du her nok ikke. Så det bliver egentlig ret meget havearbejde. Men jeg kan da starte op på det. Slæbe noget frem og tilbage. Gøre et eller andet. I don't know. Det er også noget græsten, der snart skal slå. Det bliver langt hårdere. Ja. Kartoffel. Så har man lige anskaffet den her, dog. Så kan vi dele nemlig lige få slået noget græs, tænker jeg. Det var smart. Som sagt tidligere, det er ved at være lidt langhåret. Tak fordi min datter, hun husker at lukke døren. Det er dejligt. Det kan vi godt lide. Alle den bliver klippet ud, det er far ikke meningen. Er der video på? Hej så! Kan I se mig? Nej, det kan de nok højst sandsynligt. Jeg har heller ikke lyst til den gang. Jeg vil hjælpe min far. Det kan jeg ikke. Det her er en græsmaskine. Der er hul i taget. Der er lavet hul i taget. Du må lade være med at lade hul i taget. Det bliver ikke til ret meget græsslåning i dag. Hvorfor? Maskinen er flad på batteri og dæk. Så det var det. En nedtur. Jeg ved ikke, om jeg fik sagt det før, men det blev ikke så godt, det der. Jeg tror, det blev lidt noget skidt. Eller det var faktisk noget skidt. Ja, det var noget skidt. Det blev ikke, det var noget skidt. Det var noget skidt med skidt på. Så det var noget skidt. Så går du bare og filmer, og nu får du solen lige ned i ansigtet på dit kamera, så du kan sådan set ikke se dig. Godt. Og nu er du alt for overoplyst der, ikke? Og så det er også bare træls. Hold dig i skyggen, så stille og roligt. Nu skal vi så... Så skal vi lige se åbenbart, hvad min datter, hun skal stå og sige, fordi hun står og siger utrolig meget af det samme der. Så står hun bare og siger det samme, og så siger hun det samme og det samme med det samme på, og så siger hun det samme. Og hun siger det samme med det samme på, og så siger hun det samme. Nu skal vi så det har du sagt seks. Det har du sagt 6 gange nu. Og far, hvad skal vi slæbe sten? Det var godt nok et intelligent spørgsmål, som hun allerede havde svaret på 6 gange forinden. Meget intelligent barn, jeg har mig. Nå, men vi skal finde ud af... Jeg ved ikke, hvad min far mener med det der. Nej, hvis man ikke ved, hvad det er, ikke? Så skal man lade være med at stå og sige det. Far, hvad mener du med det der slæbe sten? Ja, hvad tror du? Tror du, du skal tage sådan en masse sten der fra jorden her, så slæbe dem? Nej, eller hvad? Jeg kaster dem op i hans fjæs. Og vi går, kom. Ja, det synes jeg også, I gør. Og I går meget hurtigere end det der. Altså smager. Det er helt vildt aggressivt, smager. Nå, jeg har et problem. Jeg tænker lidt, jeg skal have løst. Så spørgsmål om der overhovedet er noget, der er åbent, der er for dit helvede. Det er det nok ikke. Men jeg ville gerne have haft mulighed for at slå det græs. Det har tænkt på et stykke tid nu. Jeg har ingen andre muligheder for at slå græsset. Og jeg lå det stå over fra sidste år, så det vil sige, at det skaber også problemer. Hovedsagen for mig at lave det her, det var sådan set for at slå alle de mælkebøtter ihjel, som jeg har herude i min have. Der er bare rigtig mange om på den anden side, og jeg magter det bare ikke. Så jeg har tænkt mig at bruge den her nu. Og så vil jeg bare gå i kast med at slå dem ihjel, de små banditter. For de skal ikke være her, de har ikke noget at lave her. Det er bare træls at være mælkebøtter. Der er mange mælkebøtter, rigtig mange. Jeg bliver aldrig færdig. Og det er derfor, at græsslåmaskinen vil have været sjov, og så bare riste dem over. Jeg ved bare så, ikke mere mælkebøt. Den her beslutter sig for at være flad, og jeg kan ikke finde lader til den. Så det er bare træls. Lidt have. Værsgo. Ja, det er lidt det, man kalder en fortabt kamp. Prøv at komme over og kigge, hvad der er på den anden side. Det er helt sindssygt. Det er helt sindssygt. Så kom, vi hopper lige om på den anden side. Det er simpelthen alle dem her, jeg snakker om før. Det er alle dem her, jeg gerne vil have slået ihjel. Der har jeg lige gået og grublet lidt i, hvad har jeg kontakt, jeg kan kontakte. Fordi nu har jeg prøvet 2-3 af mine naboer, og der er ingen af dem, der har sådan lader til sådan et apparat. Så kommer jeg i tanke om en kammerat, der sådan set var med til at hjælpe mig med at finde huset her, og bese det, før vi købte det. Og ham vil jeg faktisk lige prøve at se, om jeg kan få fat i at eventuelt give et kald. Høre ham ad, om han har sådan lader til sådan et apparat, eller har en anden mulighed, eller en anden idé, jeg kunne bruge. Det vil jeg lige gøre. Fordi det andet, det tager bare en krig og en formel af. Og jeg vil gerne have lavet andet i dag. Meget gerne. Det tror jeg lige, vi giver ham en ring. Okay. Ja,
Jeg har ringet til min kammerat og snakket lidt frem og tilbage med ham, og vi fandt ud af, at et bilbatteri kan du godt sætte på et traktorbatteri og starte den op på den måde. Det har noget med kapaciteten at gøre, det har ikke noget med størrelsen at gøre eller sådan noget. De begge to 12 volts batterier, det vidste jeg ikke. Jeg troede det var 24, men 24 det er vist nok en lastbil, så bare det er nok ikke lige det. Og så fik jeg at vide, at jeg måtte gerne lige smutte op forbi ham og hente den der lader der, for han har faktisk sådan en. Altså det er jo tosset fint, så det tror jeg faktisk lige jeg vil gøre, så vi kan få det overstået og så sætte den til ladning. Så det er det, jeg vil kaste mig ud i nu. Jeg ved ikke, hvor fokus det ligger inde, men det er i hvert fald ikke lige der, hvor jeg står. Nok mere der, tror jeg. Ja, det er typisk, jo. Det er bare typisk. Men det er det, jeg ikke bruger som om med det kamera her. Det er det, jeg godt kan lide med mit andet kamera. Det finder bare fokus med det one. Godt, vi kører en tur, og vi kører lige over til min kammerat, og så henter vi lige den der, og det bliver bare fed. Woo! Hey, fed. Kom med mig, så går vi den der vej. Nej. Og den er bare fed, for det rimer på G. Woohoo! Starter apparatet. Ja, nej. Så tyrer bussen. Jeg håber bare, at jeg synes, det skal ikke lade den der swag. Fortnite! Nej, altså Fortnite. Men det er ikke engang sejt, så det gider jeg ikke have med i min video. Bum, Carl, så er vi heroppe. Ja, det går jo sådan med filmtricks og sådan noget, så går det bare mega stærkt. Jeg skal lige ind i hans garage. Der står en hyppest. Den er derude et eller andet sted. Ej, den stod der bare lige pludselig. Ja, den kommer bare lige børn, og det er vi bare nok glade. Ej, den kommer der til. Ja, der kommer flere. Den vej der, så han. Se, der står en hyppest derude. Det er bare smart. Hyppest. Ja, jeg er så lidt ligeglad der med de hyppest der. Jeg skal bare vise jer andre, at der er hyppest derude. Lad os komme indenfor. Se, hvad der sker derinde. Ej, hyppest også. Der kommer en anden hyppest også. Men jeg var jo ligeglad med de der hyppest også. Slut lige det. Ja, vi skal have noget... It's spider crawling in the moon. Sådan der. Sådan, så er vi ude ved min kammerat, vi er ude og hente det, vi skal hente. Så nu er vi bare lige helt vildt meget kommet hjem, og så skal jeg have sat den lader til, så jeg kan få ladet noget travler, mens vi er ude og gå en tur. Så sker der ligesom noget, og så kan jeg få ræst, når klokken er over 12, og så er jeg fri for at være bange for, at jeg bliver sådan skoldt helt af og brændt helt af. For det er ved at være varmt herhjemme, og det er også ved at være der, hvor man tænker, at det er ligesom bare trials med sollys på en rød hård. Det er ikke så godt. Det er noget skidt. Det skal man lige passe på med. Men jeg vil nu her med gå mig en tur indenfor, og så vil jeg se, om jeg kan få bakket traktoren ud. Jeg vil få fundet noget kabel frem, og så vil jeg få rækket den til, så vi kan få sat den til ladning. Hvilket vil være en god idé, hvis man skal slå en græs, jo. Det må jeg så nok sige, man savner godt nok det der autofokus helt vildt, når man går rundt med sådan den her i et par dage i. Men det giver stadig et godt billede, det gør den faktisk. Man skal bare lige have fundet ud af, hvor fokus det er henne, og så skal man holde sin arm i den afstand konstant hele tiden, så igen også på torsdag. Men den er her, den bitte bandit. Så nu håber jeg, at det er nem, at den kan gøre sit arbejde. Man skal bare se at komme i gang. Så skal den bare gøre det, den skal, fordi det er den bedste. Og det bliver bare helt vildt godt. Det bliver lækkert, det bliver mums, det bliver små, det bliver ha. Så det vil jeg kaste mig ud i nu. Så står jeg lige tænker en tanke. Kender vi alle sammen det der med, at du har en idé, og det vil bare være rigtig god. Trækker ting frem så som den der. Og så står du lige pludselig med en anden tanke, der hedder, det kunne da være smart at lade den blive dernede. Luk skuret, luk lågen. Så er ikke nogen, der sådan kommer ræsende forbi og ser, at du har sådan en her til at stå frem. Ja, Brian, det ville faktisk have været genialt. Så har du kun haft en ledning, der gik derned til, og ingen ved, hvad der er. Ikke? Jeg kører den lige retur. Men det, ved I hvad det er? Det er god motion, og motion det er ikke godt. Tada! Jeg gør lige en hente af de andre ting, vi skal bruge. En lader og en ledning, som er en forlængerledning. Tada! Super. Jeg glæder mig til den dag, hvor tingene bliver problemfri. Den dag, hvor du bare kan sætte dig ud på den havetraktor. Start skidtet, fordi det fejler ingenting. Den dag, hvor du kommer ud i haven, og den fejler ingenting, fordi der er en eller anden, der har gjort det for dig. Jeg håber på at vinde lotto, kan du godt høre. Men indtil da, så må jeg jo klare det selv. Eller så må jeg finde et job, der betaler godt, hvor man ligesom kan få en masse penge, så man kan betale en havemand til det pjat her. Fordi det går da ikke særlig godt, far. Nej, jeg kom lige en båd kørende. Fedt. Hej med dig! Ja, det er jo sådan en fantastisk søde nabodatter. Lige over siden af. Fredag. Nej, hvor det går? Jo. Jeg tror, det er fredag, der havde hun fest for fuld skrald. Skulle bare arbejde lørdag. Hendes første fuldemandsdag, eller tømmermandsdag. Stakkels pigebarn. Men så har hun prøvet det, og så måtte jeg sige velkommen til den virkelige verden. Nå, tilbage til det, vi havde gang i. Og det var det her. Og så simpelthen, han sikrer sig en lille sappende oplevelse ud af det her. Hvorfor vil den nu ikke gøre? Det vil den nok gøre. Så går vi lige ind og sikrer sig, at der er strøm på herinde på væggen. Tænker jeg nu nok, der er, for jeg har vist aldrig slukket den. Det kan godt være, det er et død batteri her. Så
lader vi den lige stå der, for det ser ud som om den sidder fast på nummer 4. Så jeg tror, den lader meget kraftigt på nummer 4 lige i øjeblikket. Så må vi se, hvis vi giver den en time eller to eller et eller andet stil, om det er så tilstrækkeligt nok, og den så er færdig med at lade, så vil jeg gå ud og se, om jeg kan starte. Men jeg har også den her gåtur her. Det er klokken er ved at være 30:30, så jeg har nogle datter, der skal have nogle tæsk, og det er bare rigtig fedt med mig. Jeg har et spørgsmål. Hun har ikke et spørgsmål, men hun har et spørgsmål. Så hun har et spørgsmål. Nej, du behøver ikke være inde i mit billede, mand. Du behøver ikke være inde i mit billede, nu er jeg nødt til at teste mit barn først, før jeg kan komme ind i mit eget billede, ikke også? Fordi mit eget barn, det er så 12, det tror jeg hele tiden, skal være med i mit billede. Så kan jeg glemme det. Men det kan, jeg vil så kramme mig dernede, uden at kramme op i mit tv-skærm, ikke også? Tæsk her. Nej, nemlig. Jamen, det er jo lukket skærm, fordi jeg kan bare vælge at klippe det fra, og det er mega smart med far. Nå, jeg fiser hende lige i hovedet. Nej, nej, nej! Ej, det kunne jeg selv. Og så gå ud og frisere dit hår. Gå ud og frisere dit hår. Så er jeg barn. Fede rim på G. Hold op, bare intellektuelt lige på den konto der, var. Nøt. Utrolig børn, det kan være så træls på en gang. Skal vi se, hvad gør jeg så med mine automobusnøgler? De er her et eller andet sted, det ved jeg. Jeg kan høre dem. Åh, der er de. Oppe i jakkelommen. Det er utroligt. Lemmengøl? Ja, lemmengøl. Godt. Jeg har fået hentet laderen. Traktor. Træk. Frem. Traktor. Træk. Frem. Ej, det var ikke sjovt. Er der ikke noget med at lave ballade, vel? Okay, når vi bare er de gamle lige kører, kan jeg se. Jeg ved godt, jeg holder øje med dig. Har du fest den anden dag? Ja. Var det en god en? Ja. Er du fuld? Ja. Har du tømmermænd? Velkommen til den virkelige verden. Hej, hej. Et spørgsmål. Hun har ikke et spørgsmål, men hun har et spørgsmål. Jeg har et spørgsmål. Så hun har et spørgsmål. Har Karsten ikke skrevet ja? Det ved jeg ikke, om Karsten har. Det må du spørge Karsten om. Nej, jeg spørger, om det er rigtigt, det jeg læser. Det er forkert. Ja. Det er forkert. Ja. Det er forkert. Ja, hvor? Nej, det er forkert. Det var det, jeg sagde. Hvad? Ja. Yeah. Ja, yeah, hvor? Nej. Nå, ja, yeah, hvad? Ja. Yeah. Men. Nej. Med. Ja. Yeah. Dig. Ja. Yeah. Min. Nej, min. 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 Det er ikke hans, det er min. Min skatpige. Mhm. Er det? Ja. Tak. Skattepige. Bææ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 æ Se, så kom ud af min lokale. Du sad nemlig ikke i min have. Skal du være i min have? Skal du have en tæsk? Nej! Jeg har lige en der, jeg skal have en tæsk. Godt. Vi skal gå en tur. Skal vi se, om vi kan fange de der beavers.